Og goddag. Klokken er 212. Jeg er træt nu. Jeg har haft sådan lidt feber hele dagen og nyst, så jeg kribler og krabler min næse. Jeg håber, at det er høfeber. Jeg sidder i mine øjne, der er det nok. Der er meget støvet her. Men det mærker, at jeg har spist meget mad. Men man kan næsten umuligt være sulten, når jeg spiser så meget. Men der er jeg. Føler mig sulten. Jeg har sådan en hul i maven. Jeg er også tørstig hele tiden. Jeg har spillet over 12 timer Farming Simulator i dag. Der er tre store Farming Simulator videoer på vej. Nu vil jeg lige smøre mig to natmad. Det er altså lidt mærkeligt, at jeg skulle være sulten. Men få timer siden, jeg har spist kæmpe 0,7 kg kartoffelbrød. Spist en kæmpe portion til to mennesker og to svinekoteletter. Men det er nu er der ikke noget rugbrød. Så det faktisk er en par rugbrød oppe på fryseren her. Så det er der ikke meget af. Der er faktisk kun der er to pakker tilbage i fryseren. Så jeg skal have købt noget mere rugbrød. Det skal jeg. Det var tør for smør og lige lidt. Og der giver jeg ikke rigtig nogen grund til at bruge mine sidste penge til at købe en pakke eller sådan en stor franskbrød. Jeg har ikke smør til det. Jeg gider ikke, hvad skal jeg så spise det? Så jeg har ikke penge til både smør. Jeg har lige 17 kroner min på. Og to flasker. Der kommer nogle YouTube-penge på fredag måske. Eller lørdag eller søndag, det ved jeg ikke, hvor de kommer. Der står i hvert fald nogle penge på min YouTube-konto, lidt over 1000. Så. Men jeg er træt nu, men jeg er heller ikke rigtig. Jeg trænger også til at komme ud, men det er klart. Jeg har ikke været ude flere måneder rigtigt. Nej, det er rigeligt lavt på steg. Jeg skal ikke begynde at putte en bjerg. Jeg skal have hamburgerryg på den anden her. Nej, jeg skulle ud og gå en tur. Det er klart, at alle vil tosse oven i hovedet og sidde i en lejlighed 10 måneder eller så. Det er jo rigtig nok, jeg har min internet og Netflix og sådan nogle ting at spille, og det er ikke nok. Men vi har altså stadig den der coronavirus. Jeg holder mig altså lidt hjemme, det gør. Og havde jeg mange penge, jamen, så havde jeg nok ikke handlet så meget i Lidl. Men det var sentalt ret nok. Det var ret nok, og nu har jeg været dernede 6 gange eller sådan noget. 6-7 gange. Det var ret nok. Jeg har slet ikke været ude i 3,5 måneder. Så der er jo ikke sådan, at bare fordi man går ud af døren, så falder man død om. Det kan man. Det er jo ikke sikkert, at min krop kan tåle det der coronavirus, det kan nok. Det kan også være, at det coronavirus, jeg har nu. Det ved man jo ikke. Det går jo en lys og sådan nogle ting, så faktisk burde man blive hjemme. Men sådan har jeg det jo hele året, så kan jeg jo ikke komme ud. Altså, der er jo høft fag på et pold, man gik. Det er jo hele året, jeg har sådan, men det kriber og nys og... Men der er jo stadig sommer nu. Der er jo stadig pollensæson. Ja, så der er jo et problem for dem, der er allergikere. Går og ny, de har det som om, de har de der coronavirus-symptomer hele tiden. Nys og næsen løber og øjnene. Nej, det var sjovt nok at prøve det der Farming Simulator, hvor det er bare det er flere 100 timer, man skal bruge. Hvis man skal have i noget andet lige det helt grundlæggende, så er det jo flere 100 timer, man skal bruge, hvis man skal have de store dyre ting. Så. Og så er det kun ét map, så er det kun ét spil, man skal spille på. Man spiller på 7 forskellige spil, så skal man bruge. Jeg har flere tusind timer i alt. Så det er derfor, jeg når aldrig nogensinde, og jeg når aldrig at få noget, fordi jeg gider ikke sidde og spille 500 timer på en server for at få
to dyre traktorer til 400.000 stykker eller sådan noget. Drikke noget vand. Jeg ved ikke, det er til saftevand, jeg bliver tørst af. Så, klokken 12. Men nu er jeg jo snart igennem juli. Der er jo mange dage tilbage, der er kun den, jeg ved ikke, 22. eller sådan. 22. i morgen onsdag. Jeg skal sætte mig ned og spise. Jeg skal også stå her. Jeg skal også være knækket tænder. Jeg skal cykle langsomt. Men jeg fik støvsuget lidt i dag. Jeg fik lavet en masse game-videoer og dansk video. Så noget fik jeg jo lavet. Jeg har ikke bare ligget og kigget på Netflix. Det kunne jeg godt have lyst til at gøre i morgen. Ikke lave noget som helst i morgen. Kun kigge på Netflix og gå i bad og få mig en barbering. Måske gå en tur og gøre det 2-3 dage måske. Det er lidt mørkt. Jeg har ikke rigtig nogen lamper, den her lige pludselig giver ikke så meget lys mere lige pludselig. Yes. Klokken 3:12. Det er faktisk onsdag den 22. juli nu. Så den her video blev regnet for at høre til onsdag. Yes. Jeg har så også spillet rigtig meget de sidste 14 dage. Det er også godt, at jeg trænger. Jeg er også en ældre mand. Jeg er selvfølgelig også 64. Jeg udmaler mig også selv, både fysisk og psykisk. Jeg udmaler mig selv ved at spille til 12 timer hver dag. Jeg oplever det 100 GB hver dag. Jeg har uploadet over 1000 GB. De sidste 14 dage har jeg måske uploadet, ved jeg ikke, 1000 GB. Så. Jeg har lige et dyr, der kravler rundt her. Det var en lille flue. Jeg fik fat i et stankelben i dag også på mit badeværelse. Dem har jeg haft lige sådan her flyttet ind. Har der været nogle stankelben i nede i mit hjørne, badekar, som har boet der. Lige siden jeg har boet her. Der er sådan en udluftningskanal til mit badeværelse. Jeg tror ikke, der er noget net for. Jeg tror, man skal sætte et eller andet net for, så sådan nogle edderkopper og stankelben ikke kan komme ind. Sådan et fluenet. Jeg prøver at klippe sådan et stykke ud her. Og sætte det fast med noget gaffatape eller andet her, så jeg ikke får alt muligt kryb ind den vej der. Jeg kan ikke se, hvordan det her skulle komme ind. Nå, det er den her, jeg tænker på her. Du har set og sidder og spændt med det, og må ikke det den vej, de kommer ind der. Og det her nede, hernede i hjørnet her, har jeg haft stankelbenene altid siddende hernede. Det kan jeg også se, når jeg er på toilettet her, så kan jeg kigge. Det går herned. Og mit badeværelse trænger også til renovering. Så hvis det her ejendom bliver renoveret her, så skal mit badeværelse også ud over huslejen stiger. 30-40% så får jeg, skal der også et nyt badeværelse i min lejlighed, tror jeg. Det ser altså lidt slidt ud. Det er det lige det, jeg betaler på mit køkken. Det er sådan noget med
800-900 kroner om måneden i 10 år, 100.000. Eller mere. Det er nu lidt dyrt. Det er meget dyrt at lave badeværelse end et køkken der. Det kan være 1.000 kroner mere om måneden i 10 år. Så ellers er det godt, inden de går i gang med det der renovering, vil jeg indtil gerne flytte herfra. Så men nu er der jo kommet alt det der coronavirus og alt det der. Nej, det der renoveringssag for den her ejendom, eller den her afdeling her, den ligger i Landsbyggefonden. Landsbyggefonden, det er dem, der bevilger lån til almennyttige boligafdelinger. Tænk på mig her, tre højhus, de er blevet renoveret for 700 millioner kroner eller så. Men det er altså lejernes egen penge, der er den Landsbyggefonden. Der har regeringen faktisk lige taget et par milliarder, de har stjålet et par milliarder herfra. Det har Socialdemokratiet også gjort. Og de har taget flere milliarder kroner af Landsbyggefondens penge. Det er penge, der skal bruges til renovering af vores gamle almennyttige boliger. Så det ved jeg ikke, hvor de har gjort. Så. Men mit parti, Socialdemokratiet, har støtter jo også den der VLK ghettoplan, hvor det indbefaler at nedrive almennyttige boliger, ligesom Mjølnerparken skal jo nedskrive 40%. Så. Det er jo helt hurtigt i hovedet at nedrive gode og sunde boliger. Der er både 20 og 30 års ventetider på boliger i København på almennyttige lejeboliger, så der er simpelthen desperat mange boliger. Så. Mjølnerparken er blevet renoveret for 1 milliard kroner for ikke mange år siden, og de er blevet renoveret for 1 milliard. Man kan bare lave en regel af 20% eller 25% af beboere i en almennyttig boligafdeling. De må ikke være på offentlig forsørgelse. Så kan rive det hele ned. Der er forvejen gjort en masse med krav om, at folk skal være i arbejde for at få anvist en bolig. Der er nogle almennyttige boligafdelinger, de er lukket for folk på kontanthjælp, folk med meget lave indkomster. Men folk på kontanthjælp skal jo også have et sted at bo. Og de unge mellem 18 og 30 år, de er på sådan nedsat. Jeg tror ikke, de får de hedder så uddannelsesydelse, det hedder ikke kontanthjælp. De får sådan meget lave uddannelsesydelse. De får ikke sådan meget, de får 7.000 kroner udbetalt. Så man kan dog nok leje værelse i København for under 4.000 kroner om måneden. Så det er jo svært, hvordan de unge skal klare sig for 6-7.000 kroner udbetalt, og så skal leje værelse til 4.000 om måneden. Jeg tror, at en værelse på 15 kvadratmeter koster lige så meget som hele min lejlighed. Jeg har jo også en høj boligsikring. Det kan man altså ikke få. Hvis man bor på et lejet værelse, kan man ikke få boligsikring. Men altså, sådan er det nok i London, og det koster sikkert 10.000 kroner om måneden at leje et lille værelse. På 15 kvadratmeter eller så. Og sådan er det også i USA, rigtig mange store byer. Folk har ikke råd til at betale det der husleje, selvom de har et arbejde. Hvis de har $2.000 udbetalt for et landbrugsjob, det er sådan 12, 13, 14, 15.000, så kan de jo ikke betale $2.000 i husleje også. Så har de jo ingen penge tilbage til mad at leve af. Så de står og skal vælge mellem at om de skal have et tag over hovedet, og så ikke have nogen penge tilbage, så vil jeg nok godt vælge. Jeg vil så vælge at have et tag over hovedet.
Og hvis der bare var $100 tilbage, så ville jeg altså leve af pastaskruer, men sådan kan man altså ikke leve, hvis man skal også bare arbejde og have benzin til sin bil og have tøj og lommepenge, så kan man altså ikke leve for 1000 kroner om måneden hele tiden. Så nej, hvis jeg havde børn, så ville jeg i hvert fald vælge at bo i en bil, hvis jeg havde råd til at leje noget. Det er for farligt at bo i sin bil. Det kan man gøre, hvis man er en alene mand, eller